Det er roligt nu.
dog ved det. Det er godt. Vi går i gang med sidste minut. Markus, kom for mig. Yes. Kom til det. Skyd. Okay, til det. Markus, du er den her stigen til. Bare tilbage med den, Christian. Ja. Hurtigt tempo. Yes. Kom nu op, Mikkel Kasper, du er klar til at spille med. Kom, Nikolaj. Igen. Og håber, at vi er en vinderkamp.